Åh, jeg ville bare have, at det hele skulle være perfekt. Jeg mener, det var virkelig stort, men når Splid insisterer på at være med... Uanset hvad Spike siger, så tikkede den lille dragmej om min hjælp. Og jeg kan godt fortælle jer, at den lille, lille skabning kan skabe rigeligt med kaos selv. Normalt kan jeg sagtens bage under pres, men jeg... nej. Man skulle ellers tro, at vi var vant til sådan noget i Ponyville. Jeg har stadig mareridt. Det virkede ellers let nok til at begynde med. Hvor er den dog bare smuk? Jeps. Niks. Jeg spiser den altså ikke. Spise hvad? Hvad er det? Jeg vil se. Niks. Hvorfor ikke? Fordi du ikke kan tie stille. Mig? Jeg holder dig på masser af hemmeligheder, såsom Fluttershy's hemmelige fobi for klovne. Eller dengang jeg fangede Twilight i at trave i søvne gennem byen. Og vidste I måske, at Octavia har været på stævnemøde med Bulk Biceps? Det er du med, par. Jeg har hørt, at... Nå, okay, jeg forstår. Men vi er da venner, ikke? Kammerater, amigos, kom nu! Big Mac har sørget med tænkt sig at fri til Sugar Bell! Sugar Bell! Sugar Bell! My little pony, my little pony. My little pony. Jeg vidste ikke, hvad venskaber kunne blive. My little pony. Ikke før I delte jeres magi. Eventyr Nederlej. Et hjert så smukt, som viser vej. Alle er søde. Det er flot, og med magi. Big Macs store spørgsmål. Selvfølgelig bad Big Mac mig om at hjælpe ham med frieriet. Jeg er den mest romantiske drage, jeg kender. Det er altså ikke så let at have universelle evner. Der er altid nogen, der skal have hjælp til at flytte en sofa eller arrangere et frieri. Fortæl nu hver detalje. Vi vil høre det hele. Behøver vi virkelig at høre alle detaljer? Er det sådan noget vende-noget? Yep. Jeg siger jo ikke særlig meget, så i stedet vil jeg vise Sugar Bell, hvor meget jeg holder af hende. Først så... Vil du lave et bord, der passer til den hylde, du lavede til Sugar Bells butik, da du var lun på hende? Og så skal I have en romantisk skovtur med udsigt over gården? Jeps. Og hvordan kunne du gætte det? Hvis du var en håbløs romantiker, ville du vide, at det var det eneste rigtige. Og så... Har du malet æbler, du kan lægge over alt i Ponyville med små ledetråd på stilkene, der vil lede hende herop til dig? Jeps. Mener du det? Og nu? Ja. Jeg ved det. Du har brug for en kæmpe flodhest ved navn Dolores, der kan strække en romantisk sweater til to. Niks. Kom nu. Han skal bruge den til skovturen. Det var da let. Jeg forstår ikke den her leg. Okay. Du laver bordet. Jeg skal nok sørge for maden, og Splid lægger alle æblerne ud. Gør jeg det? Jeps. Fra sukkerstadshjørnet, find et spor på din vej. Rød for tryllen, ligesom dig. Derfra vil det hele gå som en leg. Brrr! Han burde holde sig til at samle æbler. Sugar Bell vil elske det. Jeg henter maden. Hvor lang tid vil det tage at lægge æblerne ud? Er du sikker på, at de ligger de rigtige steder? De forfærdelige rim på æblerne var meget præcise med hensyn til placeringen. Jeg er sikker på, at de ligger rigtigt. Det tror jeg. Måske betyder det så meget. Nå, okay, godt så. Jeg ser efter. Hun så ikke æblet. Hvad skal vi gøre? Altså, vi kunne sådan set bare give hende det. Det er ikke romantisk. Hun skal selv finde det. Du skal ikke være sådan en dramadrage. Jeg har fået det til at regne med varm kakao over Equestria og vogtet langlemmede kaniner. Jeg kan helt bestemt godt få en pony til at finde et æble.
lidt lækkerier. Jeg er bange for, at du bliver nødt til at vente. Jeg har lidt travlt lige nu. Oh, er det creme fraiche eller flødeskum, det der? Men det er faktisk ret vigtigt. Måske kunne jeg hjælpe af med nogle af de der. Nej, de er til noget, der også er vigtigt. Alle sammen. Der er 1, 2, 3, 4... 21. Og ja, alle sammen. Hvem skal bruge 21 kager? Det kan jeg ikke fortælle dig. Det er hemmeligt. Kom igen senere. Men det her kan ikke vente. Hvorfor ikke? Det kan jeg ikke fortælle dig. Det er hemmeligt. Bland vaniljen ned i... Er der en anden, der har bagt de her kager? Nej. Hvorfor? Ikke for noget. Tusind tak. De er perfekte. Altså, hvis hun har for travlt til at læse de forfærdeligt dårlige ledetråd, skal du måske bare sige det til hende. Hør efter! I har alle en opgave, der skal løses. Kig engang på jeres stilke. Jeg er fuldstændig enig, men uanset hvad, skal I indfinde jer på jeres position, aflevere beskeden og gøre mig stolt. Afsted! Jeg må altså sige, at Big Mac er meget heldig, at han har en ven som mig. Det var en. 20 tilbage. Og så kan jeg hjælpe dig. Måske kan jeg hjælpe dig. Jeg er god til at aflevere beskeder. Lidt drageren og svush. Vi afleverer hver besked nede i kagerne. Og så kan du hjælpe mig. Se. Nej! Tada! Ved det næste ske, må du et æble der et sted kan se. Hvad i alverden foregår der? Slip! Nå, er du endelig færdig? Det har jeg nu været længe. Altså, nu jeg tænker over det, så kunne jeg måske have sagt lidt tydeligere, hvem det var, der skulle have beskederne. Tror du det? Jeg sendte dem tilbage til Sweet Apple Eggheads. Æbler har absolut overhovedet ingen stedsans. De kunne ikke engang blive på deres positioner. Men bananer, wow, de er meget bedre til at høre efter. Hvad foregår der? Æbler over hele byen, men hun har ikke set rimen om, at hun skal gå op på bakken. Det er let nok at få hende op på bakken. Og faktisk er hun da ret heldig, at hun ikke har set rimene, hvis du altså spørger mig. Hvordan kunne du tro, at det ville virke at sende brændende beskeder ind i mine kager? Du har ødelagt dem! Hvis jeg skal være ærlig, så smagte jeg på dem, og det kan da kun have gjort dem bedre. Hvad? Må jeg være fri? Spike? Hej så, Big Mac. Du undrer dig sikkert over... Chuckle Bell! Big Mac? Splid! Fru Cake! Hvad har jeg gjort? Ikke noget. Jeg troede bare, vi sagde hinandens navne. Tja, det kan vel ikke blive værre nu. Som kaosets herre vil jeg virkelig fraråde jer at sige sådan noget. Jeg redder jer selv! Sugar Bear! Sugar Bear! Vi har efterhånden fået et ry for, at vi godt kan lade os rive lidt med. Især når det handler om kærlighed. Men det var slet ikke sådan, det var. Vi hjalp bare Sugar Bell med sin plan. Og på den sidste skal der bare stå jeps. Og tre spiseskeer. Så du siger, at du vil putte sådan en besked ind i hver kærne? Altså, da det ikke gik så godt, dengang Big Mac forsøgte at sende mig en kærestekrikkedads-tærte, tænkte jeg, at det kunne være sjovt at gøre det rigtigt. Han er en pony af få ord, og det elsker jeg virkelig. Så jeg tænkte, at jeg ville bruge så mange ord som muligt til at fri til ham.
Så skal han bare sige... Jups! Jeg glæder mig sådan, til du bliver en del af familien. I tre spillede en vigtig rolle i, at Big Mac og jeg fandt sammen. Jeg er glad for, at I kan hjælpe med det her. Jeg elsker dig, Big Mac. Vil du tilbringe resten af dit liv sammen med mig? Jeg håber, at du siger jeps. Skal hvert ord så puttes ind i en kage? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og... Wow! 21, ja tak! Faktisk er det 22. Fru Cake var så sød at hjælpe mig med at bage alle de kager, jeg brugte til at få Big Mac til at komme hen i min gamle butik. Men i den der ligger invitationen til ham om at komme herhen. Åh, det er ingen ulejlighed. Jeg kan godt lide en udfordring. Puttede jeg nu sukker i den der eller den der? Jeg tror altså, hun har hældt sukker i den der skål 6 gange indtil videre. Kan I tre nu give ham den tærte? Jeg skal ud og købe blomster, så jeg kan blive rigtig fint. Spike og Splid står udenfor. Hvis de finder ud af, hvad der foregår, vil de sladre til ham, og det skal være en overraskelse. Jeg tror ikke, at de er nede uret. Hvordan skulle de også kunne gætte, at der er en invitation i vores tærte, og fru Cake bærer et frieri bestående af 21 kager? Tænk en gang, at jeg får en svigerinde! Nu kan vi rette op på al den ballade, vi fik skabt, da Big Mac inviterede Sugar Bell ud første gang. Jeg må ikke afsløre overraskelsen. Du skal spille tjekket. Okay, godt. Hvad med det her? Bedre. Kom så, lad os finde din bror. Skruetrækker. Niks. Big Mac! Han er her ikke. Kom. Vent lige lidt. Det der ligner den hylde, Big Mac lavede til Sugar Bell på en prik. Underligt. Måske skal vi bare vente på ham her. Han kommer sikkert snart. Altså, når jeg leder efter noget, så siger Granny Smith altid, at det er bedst at lede det mindst sandsynlige sted. Kom! Skruetrækker! Jeg har lige drømt den mest besynderlige drøm. Det lyder spændende, Granny, men vi må altså finde Big Mac. Det handlede om Grand Pair, og så alligevel ikke. Vi befandt os i det ydre rum på en form for mission, hvor vi skulle udforske nye verdener. Hvis vi bliver fanget af Granny og hendes historier, finder vi aldrig Big Mac. Og Mort Breyer var der også. Total logisk som altid, men han havde meget spidse ører, ikke? Og så dukkede Splid op. Og tja, I var meget undskyld, at jeg siger det, men... I når først hun kommer i gang, er der intet Equestria, der kan stoppe hende. Er du sikker på det? Spike? Hej så, Big Mac. Du undrer dig garanteret over... Sugar Bell! Big Mac? Splid? Fru Cake? Hvad har jeg gjort? Ikke noget. Jeg troede bare, vi sagde hinandens navne. Tja, det kan vel ikke blive værre nu? Som kaosets herre vil jeg virkelig fraråde jer at sige sådan noget. Hør, det kommer! Hør i jer selv!
Hvorfor går alle bare automatisk ud fra, at det her har noget med mig at gøre? Jeg elsker dig. Du elsker mig. Så følg mig af livets landevej. Og jeg beder dig. Gifter med mig. Okay, men jeg vil lige sige, at beskeden altså kom frem til Sugar Bell. Det hele bliver fordrejet, så det ser ud som om, at det ene og alene var min skyld. Og det var det ikke! Så I to arrangerede et frieri, men det gjorde jeg også. Sig mig, hvem frier du til? Splidet! Mig? Jeg elsker dig, jeg elsker dig, jeg elsker dig! Så de små beskeder, der skulle i kærne, var Sugar Bells frieri til Big Mac, før Spike brændte dem af. Nå, så jeg er altså ikke den eneste, der kluder i. Det er jeg, herr Høj i hatten, drage. Hey, de kære var ødelagte lang tid, før jeg gjorde noget. Hvælper de ej? Altså, måske byttede jeg om på et par af ingredienserne, men jeg havde travlt. I bør begge to være meget skuffet over jer selv. Hvad så med dig og dit æblemonster? Ja, men det forventer I jo af mig. Vi vil jo bare gøre det godt igen for alt det kluder, vi lavede sidste gang. Sugar Bell. Big Mac, vi er meget Hvor blev de af? Okay, denne gang var det altså virkelig ikke mig. Jeg skulle ikke have sagt ja til at bage alle de kager på én gang, men hvordan kan man sige nej til en sød idé? Sød? Åh, der lavede jeg en vits. Se, de bagspejlede af drageflammer og kager ikke den bedste kombination. Vi havde det som om, at det hele var vores skyld, bortset fra æblemonster. Det var altså splid. Og fru Kate, der kludrede i opskrifterne, og Spike, der brændte de dårlige kager af, og... Pointen er, at vi alle sammen var rigtig kede af, at vi havde ødelagt Big Mac og Sugar Bells frierier. Den var helt grøn, og så kiggede Grandpa meget dramatisk på mig og sagde, hvor ingen pony har været før. Og rus, så fløj vi! Det var da interessant. Yep. Er du okay? Jeg er så ked af det hele. Jeg vil have, at alting var perfekt i dag. Jeg vil have, at vores kærlighed skulle være lige så perfekt som mine forældres, da de plantede de her to træer sammen. I stedet for blev det noget rod, ligesom da jeg inviterede dig ud. Ligesom kæreste krikkedag. Uanset hvad jeg gør, så kluder jeg altid i det over for dig. Jeg tror altså, at der er noget, du har misforstået. Hvad mener du? Ud fra det, du har fortalt mig om dine forældre, lyder de som om, at de havde større ting at kæmpe med end nogle brændte kager og et æblemonster. Ja, det er vel rigtigt nok. Æbletræet og pæretræet her er stærkere sammen. De kan overleve hvad som helst, fordi de ikke skal gøre det alene. De hører sammen, som dine forældre og som os. Jeps. I dag var en katastrofe, men i dag var også den sidste dag, vi nogensinde behøver at gøre noget alene. Fra nu af vil vi altid være sammen, og vi skal nok sørge for, at det hele løber sig til sidst. Big Sugar Bell, vil du... Nej, undskyld. På tre? Ja. En? To? Vil du gifte dig med mig? Jeps! Vi må takke vores venner for at kludre så meget i det, at det hele løste sig til sidst. Godt, vi er blevet gode venner, så nu prøver vi en gang til. Og denne gang, takket være mig, har vi styr på det. Så jeg synes, at I to, I ved. Jeg tror, de har klaret det uden os. Og sådan kunne vi tage æren for det helt perfekte frieri. I stedet for bageri. Hvis vi ikke havde kludret sådan i det, ville det ikke være så godt, som det gjorde. Det er ligesom, når man bager. Nogle gange er det den fejl, du laver, der gør, at du opfinder noget helt fantastisk. Og når alle de store indviklede planer går i vasken, bliver man mindet om, at det tit er de små ting, der er de mest romantiske. Og det vidste jeg nemlig hele tiden. Det var så let. Det er mig en meget, meget stor glæde at for anden gang
til et bryllup i Apple-familien, at jeg nu kan erklære jer for rette ægte ponyer. Du må nu kysse bruden. Hurra! For denne ene gangs skyld. Stort tillykke, stort tillykke.